Jeg har ligesom lært, hvordan det er at indgå i et team, hvordan tonen er på arbejdsmarkedet, hvordan man agerer over for en chef, over for kollegaer, hvad det vil sige at være under pres på en helt anden måde. Jeg er meget overrasket over, hvor meget de kan. Der er højt bundniveau, så der er en god basisviden, som vi kan drage fordel som virksomhed af fra starten af. Det gik over alle forventninger, og jeg synes, at vi er godt klædt på. Så jeg er jo sådan set klar allerede til at gå i gang med at lave tekniske tegninger og sådan noget fra starten af, allerede fra dag 1 af. Det er problemer, de skal løses, og det er sådan hverdagen er. I et tilfælde viser sig, at praktikant kunne meget mere end det, og opgaverne de blev bare brede. Jeg endte jo med at hjælpe dem meget og fik smidt en masse opgaver og faktisk hjælpe med at løsne lidt af deres byrde nu, når de har haft så travlt i den periode, jeg nu har været i praktik.